Hey guys, og velkommen til den her vlog. Lige nu er klokken 4:58. Det er så tidligt om morgenen. Wow. Men grunden til, at jeg stod op så tidligt, det er fordi, at jeg skal til Paris. Jeg skal nemlig flyve her klokken 8, og jeg skal lige have et bad og sådan noget. Så ja, jeg er blevet inviteret til Paris af Kylie Cosmetics. Og det er i anledning af, at hun lancerer hendes nye parfume Cosmic. Og jeg har bare altid været så stor Kylie Jenner-fan. Det ved I nok også godt, hvis I sådan ægte har fulgt med. Så det bliver en mega vild oplevelse, og jeg har virkelig glædet mig til det her. Vi skal være afsted i en overnatning, og jeg tager jer selvfølgelig med hele turen. Så nu skal jeg hoppe ind i bruseren, få et dejligt bad. Det vækker mig nok lidt bedre. Kørt herhen af sådan en chauffør, og det er virkelig, altså der er virkelig gjort noget ud af det. Jeg føler mig som sådan en rich lady. Men vi er kommet til et sindssygt flot hotel, og vi skal til at tjekke ind. Men Kylies parfume er her, så jeg vil lige filme, at jeg testede den. Prøv at dufte til den. Den er meget god, jeg har lige duftet til. Ej, jeg skal også. Prøv at dufte. Jeg vil have den på video. Okay. First impression. Den er meget god. Ej, wow. Yeah. Wow. Det er det, den er god. Jeg vil have den på. Ja, på med den. Den er lækker. Smell like Kylie Jenner. Jeg føler, det er sådan her, hun dufter. Ja. Yeah. Da jeg dufter til den, så er sådan, ja, selvfølgelig. Ja, yeah, det er Kylie. Det er sådan, hun dufter. Kylie Queen. Det er det bare. Vi matcher lidt. Ja, det gør vi. Vi kører striber. Ja. Yeah. Det er lige sæson. Ja. Yeah. Så er vi checket ind, og jeg har fået sådan en konvolut med mit navn på her, og mit room. Jeg glæder mig virkelig til at se værelserne. Altså, det ligner virkelig, at det er sådan et sindssygt luksuriøst hotel. Så nu er jeg lige kommet op på hotelværelset. Klokken den er 12:23, og det er så vildt. Jeg har synes udsigt til Eiffeltårnet. Jeg har udsigt til Eiffeltårnet. Det synes jeg bare lidt, oh, what? Det ved man bare koster kassen, hvis man skulle have i Paris selv. Nå, no. Men lad mig lige vise jer mit hotelværelse og selvfølgelig også udsigten. Så det her, det er døren, man kommer ind til. Så er der lige et outfitspejl her. Og herinde, der er der så et toilet. Det er faktisk bare det, man finder herinde. Så er der lige en lille kaffestation her. Og et køleskab. Og så kommer man ellers bare ind til værelset her. Det ser egentlig sådan her ud. Og prøv at se, hvad der står til mig. Kylie Cosmic og nogle produkter. Det er så vildt det her. I love you, Kylie Jenner. Jeg synes, det er så vildt det her. Jeg har altid været så stor Kylie Jenner-fan, og jeg har siddet som lille, lige da hendes lipkits blev launchet, og siddet og prøvet at få fat på de der lipkits, indtil jeg fik fat på en, og det var så vildt, at jeg så står her som 22-årig i Paris, og jeg seriøst blev flået herned af Kylie Cosmetics på grund af hendes nye launch. Jeg synes, det er så vildt at tænke på. Det er sådan, what? Tænk, at jeg er kommet hertil. Altså, det er bare en drøm, der går i opfyldelse. Men nu skal I se mit view, fordi kan I se, hvad der er derhenne i horisonten? Eiffeltårnet. Så pænt. Og generelt bare en virkelig flot udsigt. Wow. Det er også mega lækkert vejr her i Paris. Det er sådan 19-20 grader eller sådan noget. Det var i hvert fald mega rart, lige da vi var udenfor kort. Vi laver lige bedtest. Jeg kan vitterligt se Eiffeltårnet fra min seng. Altså, det er vitterligt lige der. Ej, hvor det vildt. Men lad os lige kigge på The Kylie Stuff. Okay, så jeg har fået de her breve. Dear Louise. Ja, tak. Ej, og det her, det er programmet. Så i dag, der er der ikke planer ind til klokken 19, fordi der skal vi mødes nede i lobbyen, og så skal vi så blive transporteret hen til det her Cosmic Kylie Jenner launch event. Tænk, hvis Kylie Jenner kommer. Det gør, hvad hun ikke gør. Men tænk, hvis hun gør. Det er jo helt vanvittigt. Så i morgen, torsdag, der er der breakfast her på hotellet. Så skal vi mødes 9:30 at The Bunny Club, som er helt op øverst. Og så 9:30 til 11:30, der skal vi på Olfactory Experience at Bunny Club. Så skal vi tjekke ud kl. 12, og så skal vi lige bare ud og udforske Paris, indtil vi skal flyve hjem igen. Det bliver sindssygt. Tænk, at jeg potentielt skal møde Kylie Jenner i aften. Altså, jeg tror, jeg glemmer alt engelsk. Hvad skal jeg sige til hende? Jeg er jo kæmpe fan af hende. Jeg elsker alt ved hende. Men hvordan fortæller man det? Nå. Lad os se, hvad jeg har fået. Så jeg har fået et lip kit. Det er faktisk et, jeg ikke har i forvejen. Det er hendes Kylie, og det er også hendes yndlings. Ej, det er for vildt.
Kylie Lip Kit. Den har jeg faktisk, og jeg har den også med. Det er hendes Kylash, altså mascara. Så har jeg fået en blush. Jeg føler, det er alle hendes favoritter. Den er i farven Winter Kissed. Jeg ved, cause I'm a fan, så jeg ved, at hun elsker den her farve blush. Det er sådan meget pink, koldtonet blush. Winter Kiss. Og så har jeg fået en lip butter. Den har jeg faktisk heller ikke. Vanilla Caramel. Ej, sejt. Shit, den dufter af bitterligt kage, slik, alt man har lyst til at spise. Og selvfølgelig, I got the Kylie Jenner Cosmic Perfume. Jeg duftede lige til den nede i lobbyen, som I så, og den dufter seriøst godt. Den er god. Og jeg har fået den kæmpe version. Ej, hvor den flot. Den ligger også sådan godt i hånden. Ej, hvor dufter den godt. Og hun har arbejdet på den i 2 år. Der står, Cosmic is warm, sweet and feels instantly comforting. Det er sådan lige min duft. Kylie har god smag i dufte. Hov, jeg glemte lige at vise badeværelset. Det er nemlig herinde. Hov. Det er nemlig herinde ved siden af sengen. Der står også produkter. Ej, hvor vild Kylie Skin. Yay. Der er virkelig pænt her. Jeg har lige bestilt room service, og jeg har bestilt noget trøffel rigatoni og nogle french fries. Så det bliver lidt spændende. De havde alt muligt på deres menukort, og jeg er seriøst så sulten, så jeg var nødt til at have noget. Jeg skrev til pigerne og spurgte, om de ville ud og have frokost. Men Victoria skrev, at hun lige havde bestilt room service selv, fordi hun også var mega sulten. Så ja, det kommer om 15-20 minutter. Jeg lever ægte livet lige nu. Hvis jeg skal møde Kylie Jenner, så føler jeg sådan, jeg skal forberede noget, jeg kan sige til hende. Drømmescenariet med hende, det ville være at få en selfie, og så få et billede på et kamera, og så at hun lige sagde hej til vloggen. Overvej! Overvej, hvis hun lige sagde hey guys på hendes Kylie Jenner måde. Så ja, nu skal jeg bare vente på min mad. Jeg er så sulten. Min room service er simpelthen lige kommet ind på sådan et bord. Da jeg åbnede den her, så jeg den her flotte rigatoni-ret. Ej, jeg dør over det her. Det ser så godt ud. Og så med lidt french fries. Og jeg kan se, at jeg også har fået noget brød med. Så nu skal vi lige smage det. Kan man rulle det her bord? Ja, det kan man. Så, og man sidder lidt langt nede. Ja, hvor fanden skal man sidde og spise det her? Nu smager vi lige den her ret. Det ser sgu lækkert ud. Lige noget, jeg godt kan lide. Mums. Ej, hvor smager det godt. Jeg var også så sulten, så det er perfekt det her. Klokken, den er blevet 17:26. Wow, solen skinner her. Jeg har faktisk ikke været ude i Paris i dag, men jeg har heller ikke så dårlig samvittighed over det, fordi, I don't know, jeg har bare hygget på hotelværelset, og sådan, vi har kun én dag, og sådan. Man kan altid komme til Paris. Klokken er som sagt 17:26 nu, og vi skal være i receptionen om 1,5 time. Victoria er på vej op til mig, fordi vi skal lige gøre os klar sammen og hyggeligt. Men jeg synes, det er så svært at vælge outfit, og jeg tror måske det, fordi jeg ikke er sådan 100% tilfreds med de to ting, jeg har taget med. Og det irriterer mig lidt, fordi det skal jo være en glam aften. Altså, jeg skal virkelig føle mig lækker. Nu har jeg sat noget musik på, og der er faktisk en Bluetooth speaker. Ved. Der er faktisk en Bluetooth speaker herinde. Det er den her hund, og jeg har lige sat musik på. Sort kjole, jeg har, og så er den sådan åben ryg omme bagpå. Det er faktisk ryggen, der sådan er pænest ved den. Men jeg ved bare heller ikke, om jeg føler den helt med den, fordi jeg synes ikke, måske den ser så pæn ud forfra. Jeg har nemlig også taget det her hvide sæt med, men jeg ved det bare ikke. Jeg synes, det er virkelig svært, fordi jeg føler måske, det her det er lidt kedeligt. Åh, det er virkelig svært. Jeg må virkelig lige finde ud af det. Jeg lagde faktisk en TikTok ud, hvor jeg prøvede begge sæt. Og hjemmefra sagde min kæreste, at jeg skulle tage det hvide sæt på. Ret mange af mine veninder har sagt det sorte, men på TikTok siger alle, okay, jeg har kun fået 5 kommentarer, men alle 5 kommentarer siger det hvide sæt. Måske jeg også føler den lidt mere på det hvide sæt, fordi jeg føler måske lidt mere tilpas i det. Selvom det nok er det lidt mere kedelige valg, men det er nok det, hvor jeg føler, at tingene passer bedre sammen. Jeg føler også, at min taske her passer bedre til det hvide sæt. Jeg tror, jeg tager det hvide på. Det kan være, det ender sig. Jeg tror, jeg har det hvide på. Der er lige kommet endnu en kommentar. Hvide. Shit. Så vi står egentlig og gør os klar. Victoria, hun er også kommet. Det er mega hyggeligt. Hun sidder bare lige her. Hej. Hey. Og vi snakker bare, vi er bare virkelig nervøse. Min armhul bliver ved med at svede. Fordi jeg er bare så spændt, og det er bare sådan, man vil gerne se perfekt ud, hvis nu det er, at man skal tage billeder med The Queen og sådan. Tænk, hvis hun ikke kommer, så bare rest in peace. Nej, det er faktisk, fordi alle har sat næsen op efter, og hun er der. Det er det. Alle bliver skubbet. Vi har også fået at vide, at hun er der. Så. Jeg fandt i søvn, og så drømte jeg, at hun postede en story om, at hun var i Paris. Ej, gjorde du? Ja. Det kan være, det er rigtigt jo. Jamen, det føler jeg godt, det kunne være, siden jeg drømmer det. Okay, jeg vender lige tilbage, når jeg har fået lagt den her makeup, fordi jeg er faktisk lidt travlt. Bare en lille my. Tada! Jeg er færdig nu, og jeg har simpelthen fået lavet mit look. Nå, men jeg gik med det hvide her, som sagt. Og jeg føler virkelig, det kunne noget, når jeg lige fik sådan glam makeup på, og sådan fik lavet mit hår, og sådan. Det gjorde lige det sidste. Så nu skal jeg selvfølgelig lige have et sprøjt parfume. Det er jo det her event, vi er kommet til, så jeg giver den bare gas. Jeg er så tilfreds med mit look. Det er så pænt, synes jeg. Så nu skal vi egentlig bare til event. Kom med. Thomas, hey.
edited, the inventor of the phonograph, has never before permitted his voice to be recorded. And this is the master perfumer, Nico Mazzini. Please welcome her. What? Industry Age of Basement? Jeg har sådan der hypet mig selv så voldsomt op til at komme. Altså vi alle sammen troede det. Jo. De havde lagt lidt op i kakkeloven til det. Vi havde faktisk lidt for det. Ja, jeg fik det vildt lidt personligt at vide, at hun kom. Du var sådan der, hun kommer, og så var jeg sådan, jamen jeg fik det vildt lidt. Og vi har lige sagt, at de to mennesker, vi vil møde allermest i hele verden, det er Justin og Kylie. Det var vi meget enige om. Nå, no. Klokken den er 23.07, og jeg er kommet tilbage fra eventet. Det var virkelig et flot event, men jeg havde jo på en eller anden måde regnet med, at Kylie hun ville komme. Der er måske nogle lidt nederen typer, der kigger med lige nu og er sådan, hvor du dum, hvorfor troede du det? 1. Jeg havde fået det fortalt. 2. Der stod, der var en kæmpe hemmelighed i invitationen. 3. Hun kom til sit event i Los Angeles. 4. Det er vitterligt Paris. Og jeg havde virkelig håbet på det, fordi det kunne bare være en virkelig stor drøm at møde selveste Kylie Jenner. Men lad os nu se, det kan jo være, det sker en eller anden gang i fremtiden. Det ved man ikke. Jeg er så træt. Så smadret. Altså, jeg skal vitterligt bare i seng. Men der er faktisk også en dag i morgen. Der skal vi nemlig op og, tror jeg, snakke med hende. Fordi, hende, der har lavet parfumen sammen med Kylie i 2 år. Hun var til eventet. Jeg fik ikke snakket med hende, men det kunne da være vildt sejt lige at snakke med hende. Hun er sådan parfumør. Hun er i hvert fald sådan en dame, der laver parfumer, og jeg kan godt lige snakke med hende. Spørge, om hun kender Kylie Jenner. Men hun skal vist lave noget oplæg for os i morgen og så videre. Det bliver ret sjovt, tror jeg. Og det finder sted her på hotellet. Og da jeg skulle ned i lobbyen og mødes med de andre, der fulgte jeg med hende i elevatoren. Men jeg tænkte bare sådan, man kender jo ikke rigtig folk. Jeg vidste ikke, om hun skulle til Kylie, så jeg sagde ikke noget til hende. Jeg smilte bare. Men det var vitterligt hende. Jeg stod i elevator med hende på vej ned. Tænk, at jeg har stået ved siden af hende. Måske jeg har arbejdet vildt tæt med Kylie i 2 år. Det synes jeg er lidt vildt. Den her video, den er jo faktisk også lavet i samarbejde med Naked, og det er blevet tid til månedens Naked Haul. Så imens jeg ligger herinde og sover, så får I lige Naked Haul, og så ses vi ellers bare i morgen. Hey! Hello! Nå, men det er simpelthen blevet tid til månedens Naked Haul. I den her uge, der har Naked 30% rabat på hele deres webshop. Så med min rabatkode MASSENYT, så sparer I altså ekstra 10%, hvilket vil sige, at I sparer 40% i alt. Og min rabatkode vil være gyldig i en uge. Så den her gang, der har jeg bestilt en masse ting hjem, og jeg håber, at det kunne give jer lidt inspiration. Rabatkoden vil også stå nede i beskrivelseboksen, og alt vil også ligeledes være linket dernede. Så, da jeg var nede og hente pakken, var den altså så stor her. Hold derop. Men jeg glæder mig til at se, hvad jeg har bestilt. Så lad os bare åbne den her kram af. Jeg havde heldigvis tilfældigvis min kæreste med, så det var ham, der brændte den op. Princess Treatment Every Day. Wow. Så? Jeg tænker bare, vi gør, som vi plejer. Jeg unboxer de her ting, og så ser jeg på skærmen ved siden af mig et lille try-on haul. So let's get started. Det første, jeg hiver op, det kan man bruge som et sæt, men man kan også købe de enkelte dele hver for sig. Så lad os starte med den her virkelig flotte, hæklede cardigan. Altså, den er nok ikke hæklet, men det er lidt samme vibe. Den her, den har jeg i en størrelse small, og det er i den her virkelig flotte, hvide, sådan lidt cremehvide farve. Tada! Og jeg købte altså også en matchende nederdel til, og det er sådan en lang sag her. Den har jeg i en størrelse medium, og igen med det her lidt sådan hæklede udtryk. Der er sådan en underkjole indenunder, så den er forhåbentlig ikke sådan mega see-through. Men jeg føler bare sådan, at det her sæt kunne være mega pænt til et sommerarrangement, eller hvis man er ude at rejse, eller hvis nu, at jeg skal til et eller andet event, eller et eller andet. Jeg tror virkelig godt, det her, det kan noget. Så har jeg bestilt et par jeans, og jeg elsker Naked jeans. Og det er også min yndlingsmodel derindefra, og det er dem, der hedder White Low Waist Jeans. Jeg har dem i en størrelse 38, og den her gang, der er det den her virkelig flotte brune farve. Ikke brune, jeg mener grå. Virkelig flotte grå farve. Den er sådan lidt washed, men jeg elsker det. Den er så sej. Ej, de er virkelig flotte dem her. Og så har de sådan en hvid syning. Det kan jeg rigtig godt lide. Og jeg ved bare, hvor godt de sidder på en. Altså, de sidder så
godt på dig. Og i forhold til højde og sådan noget, så er jeg 71 med sko på. Ej, dem glæder mig sindssygt meget til at prøve dem her. Så er jeg bestemt sådan en strikket top. Jeg elsker virkelig looket på sådan nogle strikkede slash hæklede toppe. Det er virkelig bare så flot, synes jeg. Det her, det er en one shoulder, igen i sådan en flot cremehvid farve. Og den har jeg i en størrelse small. Ej, sindssygt flot. Jeg kan lige forestille jer med de her jeans til. Wow. Så har jeg været lidt våget, fordi at jeg har simpelthen bestilt et par pink jeans hjem. På hjemmesiden, der så de lidt mere koralfarvet ud, og jeg elsker koralfarvet. Det er virkelig pænt farve. Men lad os nu se. Igen, dem har jeg i en størrelse 38. Det er i sådan noget fløjlsmateriale. Men jeg synes bare godt, de kan noget. Prøv at overveje med sådan en hvid t-shirt. Det vil da se meget pænt ud. Det er faktisk en meget pæn lyserød farve. Så jeg bestilte endnu et par jeans i min yndlingsmodel inde hos Naked. Igen, det er der. Vent, er de ikke? Nej, wow. Ah, okay, det er to forskellige modeller. Hvilken er det så, der er min yndlings? For jeg har nogle i sort. De her, de hedder Loose Low Waist Long Jeans. Så det er nok til alle mine tall queens derude. Men, er de dufter af svømmehal? De dufter i hvert fald rent. Nå, men som så vanligt, så har jeg dem i en størrelse 38. Og jeg tror faktisk, de her, de fitter virkelig flot baggy. Og jeg elsker bare en god baggy jean. De er i farven mid blue, og de er meget sådan klassisk blå farveagtigt. Så ja, dem glæder mig til at se, hvordan de sidder. Så jeg bestilte sådan en overgangsjakke. Vi er jo hen mod slut marts. Det har dog stadig været meget koldt, men jeg synes bare, at den her, den var sindssygt flot på modellen derinde. Det er faktisk sådan en kort jakke, men jeg elsker farven og knapperne. Og jeg har min i en størrelse 38, så jeg tænker bare, det er en rigtig flot overgangsjakke, og jeg tror faktisk, jeg får brugt den her rigtig meget. Så kommer vi til skoene, og jeg har bestilt tre slags fodtøj. Så lad os bare hive om. Den første, ej, de er så flotte. De første er de her stiletter. Okay, lad mig lige pakke dem ud. Det er altså de her stiletter, og jeg synes bare, de er sindssygt flotte med den her spidse snude, og så med de her spændende detaljer på. Og dem her har jeg taget en størrelse 39, fordi at jeg har erfaret, at Naked sko er lidt store i størrelsen. Jeg bruger nemlig normalt 40 i sådan sneakers og sådan noget der, men jeg vælger altid mine sko i 39 hos Naked, fordi så passer de mig bare perfekt. Så det er lige en lille anbefaling. Så har vi endnu et par sko. Ej! Yes! Det her, det er de flotteste cowboy boots. Prøv lige at se. Altså, jeg elsker cowboy boots, og den her, den er simpelthen så flot. Den er sådan lidt bred heroppe, men jeg elsker looket. Og så er den jo mørkebrun. Der er lige en lynlås her. Og den har jeg også en størrelse 39. Ej, de er også rigtig bløde herinde. Der er sådan noget blødt stof. Så seje sko. Jeg glæder mig til at prøve dem. Og de sidste boots, det er også de største boots. Det er dem her, og dem kan jeg altså godt huske, jeg har bestilt, fordi at jeg har glædet mig til, at de kom hjem. Det er de her beige boots, og det ligner lidt en gummistol, når man bare ser den sådan her, men jeg er sikker på, at man kan style den sindssygt flot. Hvis man for eksempel har nederdel på, så tror jeg bare, at de her, de kunne være virkelig flotte. Og igen, dem har jeg også i en størrelse 39. Så ja, det var altså alt for mit Naked haul. Jeg håber måske, at I fik lidt inspiration. Husk, at min rabatkode MASSENYT giver ekstra 10% i en hel uge. Det vil altså sige, at I kan spare 40% i alt inde på Nakeds hjemmeside. Og I har også en hel uge til det, så det er jo luksus. Alt vil være linket ned i beskrivelsesboksen. Og så synes jeg egentlig bare, at vi skal hoppe tilbage til Paris. Bonjour! Godmorgen guys, og velkommen til den her dag. Klokken den er lige blevet 8, og her på hotellet er der morgenmad fra klokken 7 til 9. Og vi skal mødes klokken 9.30, så jeg tænkte lige, at jeg vil hoppe op og få noget mad. Så nu skal jeg bare lige finde ud af, hvor morgenmaden er. Lige kommet op til det event, vi skulle til i dag, som er på selve hotellet. Og det er her allerøverst oppe, hvor de har sådan en rooftop bar. Og nu skal vi se, hvor pænt det er. Og så er der bare udsigt over hele Paris, ligesom på mit hotelværelse. Og der er lined op med alle mulige forfriskninger. Og så er der DJ. Tror du ikke, vi skal høre noget om den der parfume? Jo. De sagde i går, at det var den der parfumøren. Ja, pro-dame der, ja. At hun ville fortælle i dag om det. Det er også vildt. Det kan være, at hun kommer i dag. Ja. Det tænkte jeg i vores. Det kan være, at Kylie kommer i dag. Kom nu, mand. Kom nu, Kylie. Ja. For being here today as well. I hope you're excited to deep dive into this amazing fragrance with the master perfumer herself. So we're super honored to have you here. I'm just going to give the word to you. But I want to tell you a little bit about myself, and then we'll talk about Cosmic and how it came about. It offsets and contrasts. This part is gives texture. Accords are.
together with a musk. Jeg har lige været hen og snakket med Nicole, som er hende, der vidderligt har lavet parfumen sammen med Kylie. Jeg kan lige sætte vores selfie ind her, men det var i hvert fald mega fedt, og hun var mega sød, og hun også arbejdet sammen med Kim i 6 år. Altså, det er helt vildt. Så hun kender dem, og jeg sagde også bare, at jeg var så mega stor fan, og det var mega fedt at være her. Så nu skal Victoria og jeg have taget lidt billeder med parfumen. Det er mega flot spot her, fordi Eiffeltårnet er lige deroppe i baggrunden. Og en kran. Og en kran. På grund af Notre Dame er i gang med at blive renoveret efter 7 år, eller hvor meget. Ja, der var sgu lige en lille brand der. Ja. Smukke lille dame. Skal jeg finde dig? Ja. Her har vi hende, der har lavet parfume. Og nu er det Luke. Wow. Se, hvor smuk hun er. Hun er så flot. Sådan tager det første hug-type. Ah, det her er Nicole. Det er jeg skal lige have snakket med. Hun er virkelig sød. Altså, ja. Hun kender den ægte. Jeg føler, hun er en af dem nu. Ja, jeg føler, hun er alle snakker over hende. Hun kan facetime dem nu, hvis det var. Ja, sådan ring lige til en. Spørg lige, om hun kommer. Ja, eller bare lige, må jeg lige facetime dem? Ja, lige sige hej. Jeg har lige fået pakket mine ting, så jeg er klar til at tjekke ud. Klokken den er 11:45, så er faktisk ret god tid. Checkout er nemlig her klokken 12, så jeg tænker faktisk bare, at jeg går ned i lobbyen. Trollehår. Nå, men jeg kan se, at jeg ikke lige fik filmet en outro på videoen, så jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I har set med. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv Kylie Queen. Eller bare Kylie, hvis du ikke synes, hun er en queen. Det synes jeg bare. Så vil jeg nemlig like din kommentar. Husk at abonnere på min kanal, hvis ikke du gør det i forvejen. Og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer og på næste mandag. Hej hej!